nedtælling, og det vil vi bede jer om at hjælpe os med. Vi er klar til første heat. 3, 2, 1, go! Forsvarende mestre er i spidsen. Og så går det en vild jagt. Medicinerne i øjeblikket på andenpladsen. Svederen på tredjepladsen. Og togkammeren Anders Ejnfest. Og så er det jo fuldstændig lige. Uafgjort mellem økonomi og medicin. Tredje militær. Stadigvæk et meget close race mellem økonomi og medicin. Og det er økonomen, der kommer først tilbage mod. Og så er det ved at komme ud af kurs, økonomerne. Økonomerne øger føringen til synlædende. Skal det virkelig ske, at Obilicus bliver slået ud i indledende heat? Vi skal til at finde noget helt særligt frem. Dommeren er ikke tilfreds. Vi har en vinder af første heat. ØF Økonomisk Forening er klar til finalen som det første hold. Og sikke en jubelscene, Jørgen. Ja, det var ret suverænt. Det var flot indsats. Det var meget imponerende at se piruetterne med øllen derovre på den anden bred. Meget elegant udført af samtlige deltager på ØF. De andre kæmpede hårdt for at komme op, men der skete en afgørende udskilling i anden sidste skift.